Velkommen til Grønnedal. Det er den 15. februar, og jeg er kravlet en tur op af det fjeld, der ligger lige bag stationen, der hedder Bratten. Grunden til, at jeg er klatret herop, er, at jeg har været oppe og måle snedybden ved de pinde, der står dernede. Det er sådan, at hvis der ligger for meget sne her, begynder der at komme problemer med laviner i løbet af foråret, når vi har smeltning og frysning og mere sne og storme. Og det man prøver på at beskytte er de huse, der ligger lige nedenfor i centrum, samt husene over her. Og det er ikke helt uden grund. For en 25 år siden løb der en lavine igennem den bygning dernede og dræbte nogle af mine kollegaer. Der er mig bekendt ikke sket noget med de to huse endnu. Og lige op over husene kan man se et lavinehegn. Samtidig er der også sat nogle store skrænter op dernede til yderligere beskyttelse. Men i den her tid, der er beboerne, de er flyttet til andre steder og bo, for det er simpelthen for farligt. Jeg kan jo kigge lidt ud over det. Derovre i baggrunden kan I se antenneparken. Det er jo noget af mit arbejdsområde. Samtidig kan I se vores heliport. Den er fyldt op med sne i dag, men den er midt i billedet der. Så kommer 11:30 huse, hvor der bor familier. Der ligger kommunen. Og her, den øverste bygning, hedder Nord og Syd, hvor jeg nu bor i 2 værelser, helt derude for enden. Bygningen op over, den gule, er der lejligheder. Der havde jeg en lejlighed sidst jeg var her, men så heldig var jeg altså ikke den her gang. Jeg har formentlig set billederne, jeg tog af Flovbastionen. Den står dernede til. Og i den blå bygning ude i den ende, lige i midten af billedet, er der, hvor jeg arbejder til dagligt. Så er der et stort bådehus, og så på den anden side af de her fjelde, der ligger vores lille havn. Og selvfølgelig, som altid, har vi Kunaj, liggende flot ude for enden af fjorden derude. Jeg lige prøve at kigge på den en gang. Så er den der, se. Pynten vi ser her midt i billedet hedder Kamigtali. Der er et lille fyr på den. Jeg tror ikke man kan se den nu, men det er altså et fyr derude. Og indenfor her ligger den gamle mineby Ivitut, hvor man i sin tid brød krævligt. Og imellem Ivitut og Grønnedal går der hen over det her stykke her faktisk en vej hele vejen tilbage til Grønnedal. Det er det længste vi har, omkring 5 kilometer kan det blive til. Så sådan ser jeg ud. Jeg vil gå videre.